Kim, du kan da se, de vokser her. Det er bare, hvor jeg lige piller mig helt. Her på. Tænk på det. BS, Du skal bagefter lige vise dig smart træ. Om godt for BS. Bravo! BS. Bravo! Det er jo ikke årstid på bananer. Ah! Det tror jeg godt nok lige, jeg skal være til at bestemme, ikke? Vi må leve af det mad, der er hernede. Du skal godt have BS. Jeg kan godt lide det. Jeg ved ikke med dig, men jeg kan godt lide det. Jeg bruger ægte aboriginals. Ved du, hvad de bruger den til? Nej. Nu kan vi bruge den. Prøv at se dyr. Hvor heldig. Jeg så noget blod. Vi bliver forkælet i dag. Men BS, jeg tror ikke, du skal spise den der svamp. Jeg tror, den er giftig. Nå, du tror lige bare på. Ja. Vi gemmer os senere. BS, jeg tror ikke, du skulle spise den der svamp. Ja, det skulle nok nu. Men BS, jeg tror, den er giftig. Ja, ja, lad dem. Du kan også syge i hovedet, du er ude. Du kan også syge i hovedet, er det bu. Så det hele med. Hvad der sker for BS? Nej, det sgu ikke. BS! BS! Kom her! Nu leger jeg en af. Ja, det sgu sindssygt, mand. Det er en dejlig verden. Kom ud, jeg er dejlig fed. Jeg tror sgu ikke, han er okay. Er det Frode, han har i munden? Hvad er der galt med ham? Det er det sgu ikke. Vent lige lidt, jeg henter lige lægen. Ja, fint nok. Jeg tror, BS holder ud. Lige at reparere ham. Er du læge? Ja, ja. Jeg lever, Bubber, jeg lever! Er du okay, BS? Jeg har det fint, Bubber. Er det ikke Frode, der rundt om din mund? Jeg er sgu glad for, at jeg kunne redde ham. Men det overrasker mig overhovedet ikke, at jeg var så god. Det er kambodisk kampteknik. BS. Bubber. Vi er ikke i Kambodja. Ja, det er jeg sgu glad for, at jeg Bubber. var så god der, ikke? Bubber. Det må jeg bare Ja. lige tænke. Hvad er der? Har du set Blade? Jeg henter filmmanden, ikke? Så må jeg nej. have så godt, indtil jeg kommer igen, ikke? BS, vi skal lige vente på kameramanden her. Altså, jeg har lige taget hans kamera. Han gik efter for at hente lægen. Okay. Det er fint. Ja. Du er noget Bubber, du har da fundet andre steder. Nej, det har jeg ikke. Okay. Kan du... Der står en kameramand, det er ham, der snakker. Nej, Bubber, de er kun også. Der er en kameramand lige der. Bubber, det tror jeg så ikke. Det er dig. Kun dig, man. Rent dig. De syge nærbørn, der er derude. De vil slå os ihjel, Bubber! Ihjel! Kom. BS. Hvad? Ja, Bubber. Nå, Bubber. Hvad vil du så gerne lave, Bubber? Jeg ved ikke, skal vi se, hvordan du kan håndtere et våben? Vi bruger alt, hvad der er i naturen.
Jamen, så finder du dem. Ja, ja. Men lukke, de vokser ikke bare på træerne. De gror på busken. Buer. Det er håndgranater, Buer. Det er håndgranater. Det er umuligt, BS. Det der, det er bær. Ja. Man kan ikke spise dem. Du siger det hvad? Ja, jeg Og siger det er det bær. faktisk rigtigt. Hold over, ved. Buer. Jeg tror ikke, du skal spise de der bær. Man kan spise hvad som helst, jeg kan bruge. Alt, hvad jeg kan bruge. Det kan du spise, Buer. Hvad fanden? Spise det alt sammen. BS. Jeg tror ikke, du kan tåle de der bær. Bubber. Prøv her, Bubber. Jeg hedder Dan. Har du nogensinde set svampe, Bubber? Ja. Fuck.